Når jeg skal spille, tænder jeg altid min computer. Så jeg trykker på den der knap. Selvfølgelig når jeg kommer ind, så skal jeg selvfølgelig spille et spil. Selvfølgelig skal det være Roblox. Roblox. Jeg vil ønske jeg have nogle venner, jeg kunne game med, eller hvad? Hverdag, og når jeg kommer fra skole, vil jeg altid bare game. Så skal jeg gøre mig klar til game. Er jeg virkelig så pro? Når jeg går rundt i weekenden, så tænker jeg, jeg mangler det game. Lad os komme ind og game. Men når jeg kommer hjem fra skole, er du gamer parat? Står op og spiller Roblox. Men jeg må ind, men jeg skal jo først i skole. Og lad os gøre det. Når vi kommer hjem, så er der en idé. Jeg er da aftalt med min ven, hvis vi spiller. Det er ikke rigtig ven. Altså, vi skal spille, at vi kommer hjem. På skole? Er det ikke rigtigt? Hvem er det, der ringer? Hej mor, hvad er det? Hej Sofie. Jeg bare siger på vej hjem. Nå, ja. Hvad laver du? Ikke noget. Går du ud på ringe og spørge nogle af dine venner, om de vil game? Nå, ja. Hej. Jeg gør mig klar til at game. Når jeg spiller Brokeven i Roblox. Ja! Og jeg spiller hele natten. Derfor efter skole er det game-tid. Vi vil game. Mere. Det her, det var for den okay, jeg tror bare, jeg skal... Men ja, det her var for min musikvideo. Og den her forældre er altid bare bestemme, hvornår man så... Hvor meget man må spille. Jeg vil spille det her vil. Så derfor. Vi ses i næste video. Yeah.